Dit køretøj er udstyret med et automatisk airconditioning-system, der starter eller stopper afhængigt af den omgivende luft. I automatisk tilstand styrer systemet den bedst egnede ventilationshastighed for at opnå og opretholde komfort. Tryk på denne knap for at aktivere funktionen. Den indbyggede autokontrollampe tændes. Du kan manuelt justere ventilationshastigheden ved at dreje dette betjeningselement. Brug denne til at justere temperaturen. Du kan også aktivere eller deaktivere aircondition-anlægget ved at trykke på denne knap. Endelig skal du dreje denne knap til den ønskede position, hvis du vil ændre luftfordelingen i kabinen. Bemærk, hvis du ændrer en indstilling manuelt, deaktiveres automatisk tilstand. Du skal blot trykke på denne knap igen for at aktivere tilstanden igen. Funktionen klare ruder afdukker eller afiser hurtigt bagruden, de forreste sideruder og på nogle versioner dørspejlene. Tryk på denne knap for hurtigt at afdukke bagruden. Luftrecirkulationen i kabinen er automatisk, men du kan også aktivere det manuelt ved at trykke på denne knap. Bemærk, længerevarende brug af denne funktion kan forårsage tildukning. Det anbefales at vende tilbage til den automatiske tilstand, så snart recirkulation af luften ikke længere er nødvendig. Til sidst, hvis du vil afbryde hele systemet, skal du sætte den knap på off.